arbejdsbyrden på universitetet, den er større end i gymnasiet. Men det er også meget individuelt, hvor stor man gør arbejdsbyrden. Der er selvfølgelig en vis del, der skal forberedes til vores forelæsninger for eksempel, eller vores øvelser, når vi har dem. Men det handler meget om, hvor meget tid man bruger på det. Altså det er nok lidt ligesom et job. Hvis man nu havde et job på 37 timer, så vil, altså det er cirka det samme som at gå på studiet. Men ja, forvent mere i forhold til gymnasiet.